Det her, det er så episode 2 af Just Cause 2, episode 2. Sådan der, så er der machine guns på os. Og vi har stadig fordi at det er jo så på fætrene, og vi er fætre, så... Jeg fik dem begge to. Ja, jeg kommer over og hjælper. Jeg fik dem begge to. Nu har du ikke gemt nogen til mig. Der er sgu da stadig en hernede. Hvad fanden er du snart? Nej, han død. Nå, han ligger her bare. Men han er faktisk død. Dr. Dre. Jeg kommer ned. Rolig. Nu skal det lægge sådan. Det vil jeg ikke have. Nå. Hey. Yay! Det var bare startlæggen. Nu lægger den nemlig ikke mere. Victor? Ej, du skal ikke skyde efter mig. Jeg tænker ikke. Uden våben på. Ved du hvad? Du kan ikke plukke mig. Du kan ikke få mig ned med nakken ved at køre ind i mig. Jeg mener, ikke kun ved at køre ind i mig. Ikke noget med skud. Slem hund. Du skal næsten lige... Skade. Hey, Victor. Ja, godt så. Godt. Hey, rolig, fister. Slap lige af. Wow! Pyrker fandme din dæk, jeg gør. Sådan der. Hey. Vi ses! Jeg er en gammel mand. Jeg vil lige have Så har vi speeden, så kører vi bare direkte ind i det. Jeg tror lige. Jeg tror snart ikke lige, du gør. Sådan der. Hey! Slap af. Boom. Hvad fanden tror du lige, du laver? Au! Hallo! Lad mig lige komme op. Det er ikke fair. Jeg har det sygeste våben i hele verden. Og jeg kan slå dig ihjel på 2 sekunder. Prøv at se det her. Victor, jeg dræber dig! Jeg dræber dig nu! Jeg kommer fandme efter dig. Jeg dræber dig! Prøv at se her, hvordan jeg dræber dig nu. Prøv at se. De bobler der. De dræber dig. De er livsfarlige. Jeg skal sætte med. Ja, jeg har 2. Du har sgu da kun én, mand. Hvad fanden Jeg har 2. Du har sgu da kun én. Jeg har 2. Jeg skal også bare sige, jeg har 2. Slap af. Ups. Ej, nu skal jeg jo ikke dø, vel? Ups. Der har jeg ikke lyst til det der. Ej, det Du har ikke lyst til det. Men hvad hvis jeg siger, du skal? Nu synes jeg, du overdriver. Tror du kan dræbe mig med den lille tank? Hvad fanden siger du? Whee! Wow. Det var lige langt nok. Nu skal jeg lige lette 2 sekunder. Nej. Det gik godt, det ser. Ved du hvad? Hvis du letter sådan en der, ikke også? Så siger jeg bare, fuck you. Fordi så tager jeg bare en bil og kører helvedes til. Altså ind i den der ring. Django, hvorfor skal det lag sådan? Nå, det er fordi, jeg er i gang med at redigere den anden. Ja. Sådan der. Nu kommer jeg satopegoid med efter dig. Vi ses. Prøv at se, så tager jeg bare en bil. Nej. Jo, så tager jeg Okay, bare space. jeg spawner bil, og så dør jeg. Nicolas, jeg spawner en bil, og så dør jeg. Ha! Der kører din bil. Din bil kører. Jeg kommer lige. Og tæver da. Hvis du kan.
Nu skal jeg lige... Kan du bare overhovedet ikke? Rolig, min bil skal lige spawne. Tager lige 5 timer. 2 sekunder. Sådan der, sådan spawner. Jeg kommer nu. Skal lige lande, du skal lige lande. Ikke? Sådan der. Perfekt landing. Det? Hvad? Hvad fanden var det? Min bil. Nå. Okay. Jeg fandt den her. Ved du hvad jeg fandt? En tank. Jeg fandt den her. Den er fed. Hey, hey. Fuck you. Den der, og så vil jeg have... Er det ikke den her? Hvad er det, du vil mig? 2 sekunder. Hej. Det er ikke den her. Hvad? Der var den. Ja. Nå, det har jeg. Det gjorde jeg i går. Ja. Det var ikke pro. Nej. Det var ikke pro. Har du sat timer det? Nej. Eller spiller vi bare? Jeg tror bare, vi spiller. Ej, du skal ikke køre ind i mig. Jo, men det kan jeg godt lide at gøre. Se, så laver man det her, der hedder et flyveæren. Og jeg laver donuts. Se, så laver man det, der hedder et flyveæren. Så tager man lige en silverbot her. Så tager man lige, og så laver man det, der hedder et flyveæren. Så skal du lige, nu skal du lige passe på, for jeg skal lige lave flyveæren. Åh nej, nej. Det var så flyveærnet. Det er meget farligt at lave et flyveæren. Okay, det så godt ud. For lang afstand. Gå nu væk med jer, det her, det er vores område. Kommer til at rive mine ledninger ud. 2 sekunder. Ja. Skal nok holde det. I'm back. Of the 10 stick. Of the hvad, siger du så? Victor? Ja, Nå, der var du. Jeg troede lige, du var gået din vej. du er meget lav i det. Er det? Nu er det bedre. Meget bedre. Ja, nu er det meget bedre. Ja, det kan jeg godt forstå. Ham han gider ikke at dø. Hvad er det? Hvad laver du? Jeg prøver at dræbe en, men han gider ikke. Okay, vi går ud, og så leger vi politi, og så dræber vi folk. Så tager vi sådan 2 politibiler, og så går vi ud og dræber folk. Ved City... vi mødes ved City 2. Og så... så kører vi, og så... City 2. City 2! City 2! Vi mødes lige hernede, hvor man spawner. Og så kører vi rundt, og så dræber vi folkene, vi møder. Ej, her på broen. Broen. Æblebro. Kom indenfor. Æblebro. Jeg er på broen. Ja, det gør jeg også lige om et. Sådan der. Og så kører vi bare rundt, og så dræber vi folk. I can see you. Wow, rolig. Det er ikke os. Vi skal ikke dræbe hinanden. Okay. Okay. Og så kører vi bare... Så jeg tager en politibil. 2 sekunder. Hvad den der politibil hedder? Den hedder Wildforce Trackstar. Hvor er den henne? Inde under Jeeps. Jeeps. Hvad var det, den hed? Wildforce Trackstar. Hardtop tager jeg. Okay, den har jeg også taget. Jeg kommer nu. Ja. Fuck, jeg har lav FPS, men det er fordi den anden er i gang med at rendere. Er du klar? Ja, hvad for en, hvordan er det, man tager det der blink på? Det er Q. Og nu skal jeg lige vise jer trick her. Man skal ikke køre for hurtigt eller for langsomt, så man tager bare lige og trykker shift her lige på sådan der. Godt, og så trykker man bare lige shift nu. Sådan der.
kan Så skal man lige huske at køre ordentligt. Ja, man skal ikke køre for hurtigt eller for langsomt, ellers så går det jo galt. Så du skal heller ikke køre for langt ind til kanten, og du skal heller ikke dreje, når du har for meget fart på, fordi... Ej, så kan det rigtig meget gå galt, og det er ikke så fedt. Man skal ikke dreje overhovedet, det skal man lige huske. Man skal lige huske ikke at køre. Husk det. Lige husk ikke at køre. Hvor er du henne? Nej, jeg falder det! Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg røg lidt af helvede til. Det gjorde jeg også, men jeg er bare faldet ned. Jeg kører mod City 2. Okay. Så du kører For jeg- mod? Ja, fordi jeg kan ikke finde dig. Okay. Eller er du kommet længere? Jeg er på broen. Okay, jeg kan se dig på kortet. Det kan jeg også. Kom lige hen til dig. Du kan vel ikke se dig på kortet? Nej, jeg kan se dig. Ja, okay. Det man skal huske, det er så lige... Goddag. Men i hvert fald ikke skal køre ind i hinanden. Det er meget dumt. Hvad ved soft? Hvad Så dør er baby. soft top? Det er sådan en her. Ej, den er grim. Den er federe, synes jeg. Jeg tager cap, mand. Det ser bare dumt ud, jo. Ja. Man skal huske altid at ikke køre for langsomt eller for hurtigt. Så ved 200 km/t, så skal du nok lige overveje at stoppe. Fordi det kan godt lige gå lidt for stærkt til de gamle seere der. Men så skal man lige ned på de 180 der. Så kører man. Så er det ellers bare derudad. Ja, nu synes jeg lige, vi kører lidt stærkt. Det her, det er lige vildt nok. Ja, jeg dør! Jeg dør! Sådan der, så kører vi så lige stille igen. Og nu skal man så også lige huske på, at man skal kigge bakspejl nogle gange, ikke? Ja, det skal man også lige huske. Jeg dør, baby. Hovsa. Sådan der. Det var let for meget for mit spil, det der, tror jeg. Jeg synes også lige så... Ja, sådan der. Yes, nedenunder. Det kan vi godt lide. Jeg crashed igen. Nå. Jeg tror, vi siger... Ses Dubai og så tykke fed. Så, hej hej.